Så nåede vi da frem til juledags morgen den 25. december 2014. Det er i dag børnene i den engelsktalende verden får julegaver i deres strømper. I denne julekalender får du hele 2 julegaver denne julemorgen. Den ene er dagens e-bog, som du kan downloade ved at trykke på linket under denne video. Det er Christian Winthers berømte digt, Flugten til Amerika. Fra 1830. Men for at også vores engelsksprogede gæster kan følge med, har jeg julenat oversat den til engelsk. Det er anden gang bogen bliver oversat. Første gang var i 1976, da Piet Hein oversatte bogen til engelsk. Jeg har forsøgt at lave en gendigtning med rim og rytmer, der ligger tættere på Christian Winthers oprindelige tekst. Det er den ene af dagens 2 kalendergaver. Den anden er nu 20 år gammel animeret tegnefilm. Skabt af mine 10 år gamle elever i 4. A på Vejgaard Østre Skole i julemåneden 1992. Vi kender alle beretningen om de såkaldt 3 vise mænd fra Østerland, som stjernen ledte til Bethlehem julenat. De bibelske skrifter nævner dog ikke tallet 3, og navnene Kasper, Melchior og Balthasar er tillagt dem af senere tider, ligesom at en af dem skulle være mørk i huden. Vi ved i virkeligheden ikke, hvem de var. I Danmark kalder vi dem ofte de hellige 3 konger, men konger var de nu nok ikke. Det Nye Testamentes græske originaltekst bruger betegnelsen magoi, hvilket betyder magere eller magikere. Det var altså en slags tryllekunstnere, muligvis guldmagere ansat hos fyrster et eller andet sted i det mellemste Østen. Men jo mindre vi ved om dem, jo friere kan vi være i fortolkningen af deres tur fra Østerland til Bethlehem. Talrige forfattere har grebet dette emne an, blandt andet Johannes Møllehave og Selma Lagerlöf. Den svenske nobelpristager Selma Lagerlöf vender historien på hovedet. Hun fortæller historien om 3 fattige mænd, som opdager stjernen, der skulle være tegn på, at en stor konge skulle være født. De prøver at opsøge ham for om muligt at få gaver af de nybagte kongelige forældre. De fyldes derfor med uendelig skuffelse, da de finder et fattigt barn liggende i en krybbe. Men barnet vender sig i krybben og velsigner dem med kostelige gaver. Den ene, som var spedalsk, bliver rask. Den anden, som var gammel og senil, bliver ung igen. Og den tredje, som var en sort neger med tykke læber, bliver en fin, hvid mand, som Selma Lagerlöf skriver. Den pointe var hun nu nok ikke sluppet godt fra i dag. Netop i disse dage for 20 år siden i 1992, da jeg var lærer for en 4. klasse på Vejgaard Østre Skole i Aalborg, skabte disse 21 10-årige børn deres egen udgave af eventyret om de vise mænd. Det blev omsat i en computeranimeret tegnefilm på 25 minutter. Både ideen, tegningerne, teksten, sangene og musikken er børnenes egen. Det var før vi havde computere med Windows i alle klasselokaler på skolen, så den er lavet på en gammel DOS-baseret computer med storpixeleret skærm. Tegnefilmen blev vist på storskærm i skolens hal ved juleafslutning, og den udgjorde nummer 32 i den ubrudte række af multimedia-julekalendere, jeg i mit liv har stået fadder til. Det er nu 20 år siden. Den tekniske udvikling har i mellemtiden givet os flere muligheder. Men jeg synes stadig, at 4. A's tegnefilm fra 1992 tåler et gensyn. Jeg har hvert eneste år siden 92 bragt et lille uddrag af tegnefilmen som en del af denne julekalender. Men i dag, den 25. december 2012, kan du for første gang se hele den uforkortede 25 minutter lange tegnefilm. Filmen blev vist for hele skolen på storskærm ved juleafslutningen i hal. Men siden har hverken de 21 unge filmskabere eller deres forældre haft lejlighed til at se filmen.
Det får de i dag, og den tåler nok et gensyn, på trods af den primitive teknik, vi dengang havde til rådighed. Jeg havde klassen i stort set af, og vi brugte alle fag og alle timer til forberedelserne til denne film. I dansk skrev vi tekster, analyserede dem, satte kryds og bolle og kommaer, som vi skal i 4. klasse. Vi skrev digte, og vi læste eventyr. I kristendomskundskab lærte vi om de bibelske beretninger om de vise mænd. I geografi og historie lærte vi om forholdene i det hellige land. I billedkunst tegnede vi Det skete med blyant og uden farver. Rådede skolen ikke over en scanner, så hver dag kørte vi tegningerne over til skoleforvaltningen i Nørre Sundby, hvor de blev scannet ind og sendt tilbage på disketter, hvorefter eleverne ved hjælp af en computer kunne farvelægge og animere tegninger. I musiktimerne komponerede vi sangene til filmen og indspillede dem med forskellige instrumenter og et keyboard. Det hele blev samlet på en computer, jeg havde fået stillet op i klassen med et DOS-baseret program, Autodesk Animator. Det var før vi havde systemet Windows på skolens computere. Harddisken var kun stor nok til at rumme en fjerdedel af filmen ad gangen. CD'er, DVD'er, ekstra harddisk og USB-stik fandtes ikke dengang, hvorfor vi efterhånden måtte køre de enkelte scener ud på mere end 100 små disketter, for til sidst at køre på skoleforvaltningen i Nørre Sundby og få det hele samlet til denne tegnefilm, du nu skal se. Alt i alt et imponerende stykke arbejde, den tids teknik taget i betragtning. Det er med den baggrundsviden, du nu skal se den 25 minutter lang computeranimerede tegnefilm Vejen til Bethlehem, skabt af 4. A i 1992. Glædelig jul til alle brugere af denne multimedie julekalender over hele verden. Og specielt til mine gamle elever i 4. A 1992, som nu er omkring 30 år gamle. Godt nytår og på gensyn.
er guld, rødelse og myrer sker. Så skal I aflevere det her, fordi vi får for lidt i løn, og kong Herodes har sagt, at så må vi tage, hvad der er at tage. Vi er på vej til den nye kongesøn. Så vil vi ikke tage jeres guld, rødelse og myrer sker. Drag kun videre og tilbyde barnet på vores vegne. Stjernen lyser særlig med, himlen har en klokkeskæld. Men kan finde dem, lær himlen er befældig. Hvad vil I her? Vi leder efter den nye kongesøn, som stjernen har bevæget og skal fødes hen. Der er ikke født noget kongebarn på mit slot. Så må vi lede andre steder. Ingen så ikke være. Nej, det ved jeg ikke. Men drag bare ud efter ham. Når I har fundet ham, så kom tilbage til mig. Så kan jeg også tilbede den nye kongesøn. Når jeg finder det kongebarn, så vil jeg slå det ihjel. Ingen skal tage magten for kong Herodes.